Den rige forretningsmand Gösta Heitmann har fødselsdag. Men inden aftens store fest skal han til et møde på Jysk Væddeløbsbane. For Gösta er mødet meget vigtigt. Han vil arrangere et stort internationalt araber-galopstævne, og hans prestige står på spil. Der kommer jo de førende inden for araberavlen fra faktisk hele verden. På den finale, der har vi de bedste og formentlig også de dyreste heste for hele Europa inden for fuldblodsaraberne. Og der kan vi jo ikke bare byde en dårlig stald, så vi skal lige have tingene i orden. Anne, kan du ikke male de låg på lygterne der? Lars Brenners kaberstal står på den anden ende. Lars Brenners datter og alle andre er i sving. For i dag skal firmaet køre til flere bryllupper. Jo, sådan. Men det bliver spændende. Vi må jo se at have gang i alle de bryllupper i dag. Og skovture og hvad ved jeg. Tror du, der kan blive et bryllup til Saudi også? Det ved jeg sgu ikke. Han sagde jo til ham, han tog alle arbejde. Vi blev nødt til at drikke i går. Der var ikke noget til os at lave. Nu sagde han det. Han skulle nok selv rense af. Ja. Nej. Alle kunderne, de kom. Dengang jeg skulle til at køre, ja, så må de vente til at komme noget før. Ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke holde lidt op. Det er dyrlægens assistent Helle Svare, der skal giftes. Kærlighed ruster ikke. Det gør til gengæld Brenners brudekaret, som er ved at blive sat i stand i dagens anledning. Ja. Skal du ikke have kaffe, Saudi? Lad være med at snakke til den original. Tag lige din marmelade, Saudi! Du skal ikke... Ja, men det behøves du ikke. Det er bare hold nu op. Du behøver ikke komme, bare du gør færdig først. Vi skal nok gemme en øl til dig. Tag lige det marmelade deroppe. Jeg skal ikke have øl. Skal du have en pils, eller hvad? Nå, ja. Og der er dit dankors. Gösta Heitmann er nu nået frem til Jysk Væddeløbsbane for at tjekke forholdene. Gösta Heitmann vil kontrollere, at banedirektøren kan tilbyde perfekte omgivelser til de mange prominente gæster, som Gösta vil invitere. Og Gösta er en mand, der ved, hvad han vil have. Ja, det er her sådan set, jeg kunne tænke mig, at vi fylder pladsen op her med et skal vi kalde det en pavillonby, ja. Hvor vi inddeler den med bespisning, buffet, kontorer til sponsorerne, spilleafsnit, ja. VIP-afsnit, ja. Og så lægger gulv i, ja. Og har store vinduer, ja. På hele vejen rundt. Ja. Og så har vi jo herfra et fantastisk kig ud over hele banen. Det, du lige skal være opmærksom på, det er, at hvis vi rykker for langt herop, ja. Så kan du ikke se opløbet herhen. Nej. Så jeg har egentlig spekuleret på, om man skulle inddrage det område hernede, altså man skulle rykke lidt frem her, ja. Og have hen foran her, fordi du har meget... Så er du nødt til at flytte hele den der... Så er vi nødt til at flytte alt det der, men her kan du altså se opløbet. Ja. Og det kan du knap, når du kører helt tilbage der. Til gengæld, ja. Så kan man sige, når du kører tilbage, så har du mere hen i mål. Så er der mere hen ved målstregen, men det er detaljer, vi skal prøve. Ved du, hvad jeg tror, vi skal gøre? Jeg tror, vi skal prøve at tegne det op. Ja. Jeg plejer at sige til sådan et bryllup, der garanterer jeg for godt vejr. Og hvis der alligevel ikke bliver godt vejr, så skal jeg være den første til at trække garantien tilbage, og det skriver vi ikke ekstra på. Det er klart, at Royal Stable i Oman bliver inviteret, og de har allerede tilkendegivet, at de kommer. Der er så også herhjemmefra. Vi bør invitere, eller skal invitere den kongelige familie eller medlemmer frem. Og I har jo et specielt løb på den dag. Vi har prins Henriks æresløb den dag, og plejer at invitere ham hver år til det løb. Og det vil være meget naturligt, at vi selvfølgelig gør det. Tage og Lizzie er på vej til Storebæltsbroen, som de skal se for første gang. Lige siden byggeriet startede, har de drømt om at køre Granadaen over det imponerende bygningsværk. Tage og Lizzie's plan er at stoppe på Sprogø for at drikke den medbragte eftermiddagskaffe. Ja, det bliver spændende at se det der, for det er jo ikke sådan bitte en som Lillebæltsbroen. Den er jo ret lang. Nej.
Den her, den er jo 19 kilometer. Ja, den er jeg glædet mig til at se. Det er helt sikkert, der. Det er vældig byggeri. Ja, og vist en flot udsigt. Ja, udsigt? Ja, bare vi nu kan se nogle både dernede i vandet, det kan vi nok, for de sejler alle vegne. Ja, det bliver da. Det bliver sørme sjovt at se. Men 19 kilometer til, det er altså langt at køre. Jamen, den er 19 kilometer, broen. Ja. Bare vidt. Hvad? Bare vidt bliver svimmel af. Vi bliver nok svimmel, ja. Nej. Lars Brenner og hans hjælpere er nået frem til Engesvang Kirke. Mens de ansatte gør heste og brudekaret klar, laver Lars Brenner sjov med situationen. Jens, jeg skulle blive lidt dårlig. Kan du ikke tage... Jeg ser i lort til halsen. Kan du ikke tage den tur for mig i dag, den her? Ja, det tror jeg lige. Så. Fordi jeg kan da mærke, at jeg har det skidt. Det må jeg sige. Ja. Men sådan en dag sætter også Brenners eget liv i relief. Som nygifter og sådan noget, så må vi sætte tæring efter næring. Vi må simpelthen sige, at vi må starte derfra, så sjælen og kærligheden kan følge med. Fordi kærligheden er ikke stereoanlæg. Det er godt med et godt stereoanlæg, men så må man begynde med noget mindre, så man er sikker på, at den kan bære. Lad være at køre stærkere, end sjælen kan følge med. Jeg ville ikke selv have kørt det så langt ud med ægteskabet. Altså, det havde jeg ikke ladt gå på jorden. Det havde jeg ikke, hvis jeg kunne gøre noget til det. Men jeg følte nok også, at der var så mange ting. Det var ikke bare min smuttur til København. Johansen og jeg, vi tog jo en lille tur til København, hvor vi opdagede, at det var 4 dage siden flyveren der var gået den vej, inden vi kom hjem igen. Og det var nok ligesom ballonen, der rev, men det var ikke det. Det var opbygningen. Det her, det gik for stærkt. Det gjorde det. Mit liv kørte for hurtigt, ikke? Og jeg forstod ikke selv signalet. Jeg handlede bare videre hen over hovedet på folk. Mere og mere omsætning. Mere og mere i gang. Kom bare ind. Gösta Heidmann er tilbage på gården, hvorfra han driver sin virksomhed, og konen Margit deres araberhestestuderi. Mens Gösta har siddet i møde, har Margit haft drøntravlt i køkkenet. I aften får de gæster, og Gösta er bange for, at han er kommet for sent til sin egen fødselsdag. Margit, hvor gemmer du dig? Nå, hej. Ja, hej. Hvornår kommer gæsterne? En halv times tid. Så vil jeg være klar. Så det går fint. Ja, det er lækkert. Så jeg skulle jo lidt se på den. Nej, det er du ikke. Du har da haft så, men jeg har sat maden op, så vi skal lige have trukket noget rødvin op, hvis vi skal have det. Er det mit job? Ja, det er dit job. Det fortsætter mange kilometer ud, kan jeg se herfra i svinget. Det er nok vejarbejde. Hvor var vi jo hen sidst, vi kørte på den her vej? Kan du huske, der var de ved at lave noget i midtrabatten. Det var da langt. Det var spærret af, hvor det kun var én bane til. Ja, det var det. Ja. Men der var vi jo i Billund, Lise. Nå ja. Det var dengang, vi var til travløb i Billund. Ja. Ja, der var der. Se der. Jeg kød helt op ad bakken. Det var da kolossalt. Det var irriterende. Brenner er ved at køre sin brudekaret i stilling, så den er klar, når dyreassistenten Helle kommer ud af kirken. For en gang skyld har Brenner styr på situationen, og kan betragte andre ståhej med ophøjet ro. Vi skal lige have fundet ud af, at de kommer ud om 5-10 minutter, så vi skal lige have fundet ud af det. Det er spørgsmålet, om vi skal lægge dem over af, eller hvad. Må vi lave en rundtur rundt på kirkegården, inden vi skal i vognen, eller hvad? Må vi give dem sådan en eller anden lille... Hvad skal vi kalde det? Jeg synes, vi skal lidt direkte deroppe. Kan du ikke lige tænde den? Jeg bruger med så må jeg om at få det der cigarværk ind i munden. Jamen, jeg kan da også selv. Nej, jeg kan godt. Det er jo ikke giftigt. Nej. Skulle du lige være flink med hende? Ja. Hun skulle lige forbi dig. Ja. Ja, for hun er oppe på hende.
Ja. Var der ind i cigaren? Jo. Ja. Man kan ikke have øjnene væk fra de bremser hele tiden her. Ja, det er klart, når der er kø. Så er det lidt frem, og så skal man bremse. Sådan er det. Det er ret irriterende med det kø. En af de første, der kommer for at gratulere Helle, er hendes chef, dyrlæge Hans Skovgaard. Du skal også have lidt. Skal vi have råd? Goddag. Hjertelig tillykke. Det er den store dag. Ja. Tillykke her. Ja. Værsgo at sidde op. Var det hårdt, proceduren derinde? Det var ikke så slemt. Det var lidt nemmere, end jeg regnede med. Jeg synes sådan, de nu står og kigger lidt på dig i går. Har du været gift før? Har jeg kørt med dig før? Nej. Det har jeg ikke. Damerne først. Værsgo. Skal du have? Skål. Det kunne jeg snildt klare. Sådan. Og det er altid sådan, at kusken drikker af flasken. Det lyder dejligt. Skål. Smækker 2 gange. Det er rigtigt. Det skal du. Jeg regner med, at du styrer flasken og glasset og sørger for, at damen har noget i glasset. Det var godt. Skål, ikke? Hej, hej. Jo, tak for det. Goddag, Jøster. Goddag. Tillykke med fødselsdag. Jo, tak. Hvad er det, du har det der? her, det må du ikke få at vide endnu. Det må først pakkes op efter mørkets frembrud. Må jeg lige se, hvad det er? Ingen pilleri, må jeg røre? Ingen pilleri eller noget. Jeg vil røre. Ja, så rører ved det. Ja, det ser godt ud. Ja, jeg synes, du trænger til at få tapetseret om og besove. Ja, det er tapetruller. Ja, jeg tænkte det nok. Hvor vil du have, jeg skal lægge dem? Hvis du bare lige lægger dem derinde på baren. Ja, det ved jeg godt. Ja, det er rigtigt. Hej. Hej. Hej, Katja. Tillykke. Mark, du ved nok, jeg er nødt til at smage, om det er godt nok. Nej, du kan vente med at spise det, du kan spise alle sammen. Mm-hmm. Selvom det er din fødselsdag, så er det gæsterne først. Hvad? Selvom det er din fødselsdag, så er det gæsterne først. Ikke på min fødselsdag. Er det ikke? Nej. Ja. Og du skrev vel langfag som for et år siden, så jeg kunne bare trykke på det. Nu var det ikke længe før vi er på broen. Ja, nu er vi jo først på Sprogø. Hvad? Ja, vi skal jo da først på Sprogø. Ja, det så skal først på broen. Det er Sprogø, den ligger ude i vandet. Nej, vi kommer først. Nu kører vi her, og så blinker de af, og så kommer vi på Sprogø. Og så skal vi ikke tage over kaffe der, så? Jo, så tager vi over kaffe der. Ja. Skal vi ikke det? Jo. Nu skal vi køre stille over broen, for vi skal lige se, hvor flot det hele det er. Ja, vi kommer ikke på broen, før vi har fået kaffe på Sprogø. Ja, hvor mener du, Sprogø, den ligger henne der? Den ligger før broen der. Ligger den før broen? Nej, det gør den ikke, Lise. Den er ikke landfast.
Broen ligger ude i, eller Sprogø ligger ude i vandet, Lise. Den er landfast nu, Sprogø. Ja. Så drejer vi der omkring. Vi skal dreje derned. Ja, broen er landfast med Sprogø. Ja, det er den da. Så det kunne da være hyggeligt at lige tage sit kaffe dernede. Nu må vi se, hvordan det hele ser ud. Vi har aldrig været her. Nej, så det kan men vi kan tage hen og tage god tid til at få kaffe, som du siger. Det er da en god idé. Vi har jo kaffe med. Har du også kage med? Nej. Ja, det kunne jeg nok tænke. Brenner har fået et af sine pudsige indfald og stopper kareten med det nygifte brudepar. Inden turen går videre, vil Brenner sikre sig, at brudevalsen sidder som den skal. Og så skal vi se. Ja, og 1, 2, 3, og 1, 2, 3, og ja, men nu her. Det må jeg sige, det er bort frugt. I kan jo virkelig. Ja, og lidt mere rundt der, klar. Ja, sådan. Og rundt igen, og 1, 2, 3, og 1, 2, 3. Ja, tak. Det synes jeg nok, det var virkelig. Ikke? I er virkelig velforberedt, det må vi nok sige. Det må vi sige. Og så endnu en gang rigtig hjerteligt tillykke med det. Selv tak. Ja. Tillykke. Det var Helles glas. Sådan. Værsgo. Glas. Hvad siger du? Jo, ja. Det er sådan set noget, I skal have med. Men problemet er bare, at glassen, dem har vi altså lånt på Engesvang Kro. Så hvis I har en mulighed, kan du lige blive her. Hvis I har en mulighed med at få dem leveret tilbage, vil I godt klare det? Skål! Og så endnu en gang hjerteligt tillykke. Det er du er heldig med den bryg her. Ja, det var fint. Ja. Fødselsdagen er i fuld gang, og Jøsta viser stolt sit arkitekttegnede hus frem for sin norske ven. Og døren her, den er jo konstrueret sådan i fuld højde, så jeg kan ride ind i huset på hesteryg og uden at tage min hat af. Ja. Og det vil være vældig pinligt, at jeg skal tage hatten af ude, hvor det er dårligt vejr. Ja, så den må du bringe ind, ja. Og da skal det blive mig en fornøjelse i kveld og se på at du gør din entré ind på hesten. Mener du, at jeg skal ride ind i aften? Ja, det mener jeg helt bestemt, at du på din bursdag skal gøre det. Så ja. Nu går vi ut, og så finner vi en hest, og så gør vi en entré med stil. Du mener, jeg skal demonstrere det? Ja, det vil jeg absolut. Så går vi ud i saleren, helst. Ja, lad os gøre. Ja, gør vi det. Du ser, det er herligt med sådan en stor dør, man ikke slår hovedet. Ja, men dette skal gå bra. Ja. I gamle dage, der var danskerne altid skaldet ovenpå, fordi dørene var så lave. Ja, den epoken er over. Ja, det er slut. Ja, nu har vi høje døre. Ja. Tage og Lissis store drøm er endelig gået i opfyldelse. Dette øjeblik har de ventet på i mange år. De holder på Sprogø og er klar til rigtig at nyde kaffen. Vi er ude som turister. Så skal vi jo. Ja, det var god at få det her. Ja. Ja. Se derovre, det er altså flot. Har du glemt at tage sukker med? Nej, det er nede i bunden der. Ja. Jamen, det er her sukker. Det var virkelig flot her. Se der, hvor fint det er. Det er meget pænt. Ja, for søren der. Vi skulle næsten have et billede der. Skulle vi ikke? Se så den der store tanke, det sejler derude. Jo, det var flot. Det var virkelig flot. Ja. Det var dejligt at få det at se. Ja. Synes du ikke? Jo. Kan du så se, hvad hedder at den er blevet landfast Sprogø, ikke? Goddag. Færdselspolitiet. Ja. De er ikke så heldige at holde det her, selvom det er vældig hyggeligt. Det er undskyld, så. Det bruges man ikke. Nej. Så vender vi. Vi ser lige og hygger os med en lille kaffetår. Kan det ikke gøres? Jo, og det er vældig hyggeligt, tror jeg gerne. Jamen, det er det. Men vi må ikke være her. Nej. Kan vi så ikke bare lige... Skal vi så ikke bare sige, at I vender stille og roligt rundt, og vi får ud på motoren? Det gør vi. Ja. Altid. Det skal vi nok. Vi er altid vant til at høre, hvor vi kommer fra. Er I vant til at høre det? Ja, det er vi. Det var godt. Vi er vant til at lyste. Det er godt. Tak skal du have. Tak for måden at sige det på.
Så vi tager lige en lille tår med, inden vi kører. Ja, nu må vi til afsted der. Ja. Det var da godt, vi fik en bøde. Jamen, det var der. Ja, for søren da. Det var da vældig godt. Ja. Men flot er det her. Ja. Den udsigt kan han da leve let sig fra, selvom han har ordensmagten. Det kan i hvert fald ikke lade sig gøre. Vi må til at være færdige, vi kan komme videre, så. Ja. Ja. Nå, lad os se. Hvad er det? Du har jo ikke din Stetson. Nej, det er sandt. Det er sandt. Det er jo det, vi skulle demonstrere. Ind gennem døren. Ja. Kom så. Kom. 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 Ej, skatter. Det var godt. Godt. Kom. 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 Kom så. Kom så. Kom. Kom så. Ja, kom så. Kom. Kom. Ja. Hej. Hej. Ja. Så godt. Søsten, du var dygtig. Ja. Så gjorde han det alligevel. Efter en hård arbejdsdag med flere bryllupper er Brenner nået hjem til sit lille hobbylandbrug. Og uden at blive forstyrret, kan han tænke over dagens mange indtryk. Jeg føler mig ensom, sommetider. Ikke? Jeg har levet i et parforhold. Børnene var vant til at rende rundt omkring mig. Ikke? Og så sidder jeg her, mutters alene nogle aftener. Så tænker jeg nok lige over, var der gang i, kammerat? Ja, det her, nu sidder du her, ikke? På 36 Tønderland, 70 km uden for Aarhus, ikke? Hvad er det, ikke også? Den nærmeste store by, det er Halmstad. Ikke? Hvad har du egentlig sat gang i, kære ven? Ikke? Skal du løbe skrigende herfra? Der går 5-10 minutter, så smiler jeg mig selv. Ikke? Og så er den helt over. Så spejler jeg et æg og sætter mig ned og laver en kop kaffe. Evaluerer dagen. Tager tagprogrammet til næste lørdag. Nye heste, nye indsatser, nye gevinster. Livet går videre. Hvem har noget at tænde med? Det er til at tænde dem her med. Hos familien Heidmann slutter Jøsta dagen af med et ordentligt fødselsdagsbrag. Det var ordentligt knald. Hvorfor skød den 58 gange? Den skød kun 39. Den skød 58 39. Striler og børster i næste uge. Sådan har jeg det jo altså også selv. Jeg bruger mange gange bjergkrystallen. Ja, jeg kan egentlig godt stå der, ikke? Ja. Og så kan vi godt bevare noget skabsplads. Ja. Her, ikke også, så vi har til. Men jeg har lige en kold øl i benet. Den skal vi have. Ja.